står nu på toppen af Grenchenberg, og hvilket bedre tidspunkt end at lige tage et kig på cyklen en gang. Jeg vil bare lige hurtigt gennemgå nogle ting. Vi har den nye Cannondale Jekyll 29 med high-end Fox, både gaffel foran, Fox 36 med Grip 2 dæmper og en Fox DPX 2 bagdæmper, specielt lavet til den her type Cannondale, så den har den her mode, hvor den kan gå fra 150 mm vandring til 120 ved at lukke nogle luftkammer hen. Så er der selvfølgelig, som på mange af de andre, 12 speed. Den har XO bagskifter, og ja, det spiller jo max. Så der er Flow MK3 Stance fælge, 29 tommer, som det også siger navnet. Så har vi en Fox dropper med fabric sadel, carbon styr. Så har vi de relativt nye SRAM Coat 4 kaliber bremser. Og ja, så er vi næsten her igennem det hele. Min egen lille taske. Normalt kan der også lige være en dunk her, hvis man har lyst til det, men på de længere ture, der er det ikke nok med sådan en halv liters dunk, så er det rart lige at have en taske med. Så kan man så have værktøjet, det tunge, med på her. Ja, det er sådan set det.